Jeg hedder Elisabeth Bønlykke og har firmaet Brudbuketten.dk her i Åbyhøj, Aarhus. Som I kan høre ud fra navnet, så er det bryllupper, jeg laver. Det fungerer lidt på en anden måde her, for det er ikke en blomsterforretning. Det vil sige, at alt er på bestilling. Når man har helt styr på, hvordan brudekjolen ser ud, hvordan snittet er, så er det en god idé at få booket en tid hernede. Og så går vi ind og kigger på, ud fra mine fotomapper, hvilken buket passer bedst til den kjole, som du har valgt. Og også hvad farvetema og hvordan og hvorledes I ellers har tænkt. Noget af det, som har vundet rigtig meget indsmag herinde for de sidste 2 år, det er grøftekant-have-udtrykket. Den her, det er det allertidligste forår, hvor vi har små mini-påskeliljer og perlehørcenter. Jo længere vi kommer ind igennem året, så bliver der flere og flere ting i grøftekanten. Det giver det her meget afslappet udtryk, og sådan lidt, vi har bare lige samlet en buket i grøftekanten. Til rigtig mange kjoler, der passer det sig rigtig, rigtig godt, at det ikke bliver så stift. Noget af det, som vi også går og leger med her i værkstedet, det er at lave lidt anderledes udtryk. Og nu er jeg simpelthen så heldig, at jeg har en decemberbryllup. Og der går vi ind og laver sådan en som den her. Den er lavet på et stativ, så man får det der helt transparente og helt luftige og meget, meget lette udtryk. Den er lavet i ilexpert, neriner og nogle orkideer. Den har en fantastisk holdbarhed. Og til de her lidt pyntede, men meget skulpturelle kjoler, der er det fantastisk med sådan en her. Jeg er meget spændt på at se, hvad hun siger til den. Nu nærmer tiden sig, og lige om lidt, så er det bryllupsmesse nede i Scandinavian Center. Og der vil jeg stå med 8 skønne brudebuketter og alle mine fotomapper og klar på en snak. Glæder mig til at se jer alle sammen.